Det er fucking sejt, det der, Henning. 70. Nå. Du får det til at se mega nemt ud. Sådan der altså. Det er skateårshilsen. Jeg er taget til en skatehal her i Kolind, fordi jeg har fået at vide, at jeg skal mødes med en, der står på skateboard. Når jeg tænker på skateboard, så tænker jeg på baggy jeans. Ja, den lidt seje, men på sådan en lidt underspillet måde. Men ham, jeg skal ind og mødes med nu, han har vist overhovedet ikke nogen af delene. Eller det ved jeg ikke. Men det er lige herinde bagved. Er du Henning? Ja, det er Henning. Hej. Jeg hedder Anders. Tak fordi jeg måtte komme. Ja, selv tak. Jeg har jo fået at vide, at du står på skateboard. Ja. Må jeg prøve at se? Ja, det må du da. Udstyret klar? Jeg har udstyret med, ja. Det går da meget godt, det der, Henning. Og ja, det går da fint. Hvor lang tid har du skatet? Jeg har skatet næsten 6 år. Ja. Var det noget, du tænkte over? Det her med, jeg er måske lidt ældre end de andre? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Det er måske lidt bevidst. Fordi, det ved jeg ikke, det skal jo ikke hente mig i. Hvad er det ved det at stå på skateboard, der er mega fedt? Jamen, det er alene at glide afsted. Altså, det er den energi, der ligger i. Ja. Det er da fedt. Ja, jeg kunne godt tænke mig at prøve. Og jeg tænker, du er måske meget god til at lære fra dig. Det vil jeg håbe. Ja, skal vi gå ud og finde dig? Ja, skal vi det. Nå, Henning han er smuttet. Jeg skal være hurtig for at følge med. Jeg går jo stadigvæk. Du. Det er du har forrest. Den skal stå der lidt, dreje lidt måske, hvis du kan. Prøv at gå med sin af. Er det rigtigt, det jeg gør? Det ser rigtigt ud, ja. Ja. Altså, skal man bare lade være med at tænke på, at man falder og slår sig, at andre synes, det er pinligt, at man ser dum ud? Glem det, fordi alle har været igennem det, begynder. Altså, jeg synes ikke, det er pinligt med Danmarks ældste skater. Det synes jeg sgu ikke, det er pinligt. Det er det. Det er jeg sgu stolt af. Og du er sikker på, at det her med at skate, det ikke er sådan en måde at blive ved med at holde sig sådan ung? Måske. Det er måske også en del af det. Altså, hvis man gerne vil være ung, så må man jo gøre det, der holder en ung, eller fake it till you make it, eller hvad det hedder. Ja. Yes. Det var sjovt. Og tip at give videre til folk, som synes, det her det skal jeg ikke, fordi det har jeg ikke prøvet før. Hvad vil du sige til dem? Hvis du det har jeg ikke prøvet før, så det kan jeg sikkert sagtens. Så jeg skal simpelthen tænke noget mere som Pippi Langstrømpe. Nu prøver jeg lige igen. Ej, det kan jeg. Ej, hvor er det ret. Nej. Det skal jeg ikke, det der. Det skal jeg ikke. Jeg er ved at blive overtalt af børn nu, så jeg skal prøve. Det er første gang, jeg står på skateboard, det her. I skal også love mig, at I ikke griner. Vi griner ikke. Jeg var lige ved at falde på. Jeg tror, jeg vil sige tak for i dag. Ja, selv tak. Nå ja, det er jo den der. Ej, nu skal jeg lige lade større. Den der først, og så den der. Ja. Det har simpelthen været en fornøjelse at komme forbi. Kæmpe respekt for, at du tager den. Skater, selvom du er lidt oppe i årene. Men tak fordi jeg måtte komme forbi. Jo, selv tak. Det har været mega sjovt at stå på skateboard i dag. Og jeg synes faktisk, Henning han havde en ret god pointe. Tænk lidt som Pippi Langstrømpe. Så nu tager jeg mit board. Og så kører jeg ud mod solnedgang. Så kører vi. Kom så, Henning. Uda! Hvis du kunne lide den her video, så synes jeg, du skulle like og subscribe. Jeg er fuldstændig enig. Der er meget mere fra samme skuffe.